and shout it out loud. It's my life and it's now or never. I am gonna live forever. I just gonna live my life. It's my life. Det er wow, man. Fuck Noxus. Du ser videoen til denne her video, den tager 24. Okay, på. Lad være. Mener du det der? Fuck dig. Lad nu være med at skrige eller et eller andet. Nej, hvad er det der? Lad være. Hvad laver du? Jeg havde sådan noget der. Nå, jeg er helt gåset ud nu. Nej, hvor er det tændt det der. Nu får jeg lige pludselig rigtig varmt. Ej, jeg er det helt varmt nu. Ej, det er ikke sjovt det der. Ej, den har jeg fandme ikke set før, den der spøgelsesvideo der. Jeg har set mange spøgelsesvideoer, men ikke den der, mand. Hold da kæft. Jeg fik lige pludselig varme rigtig hurtigt. Det er længe siden, jeg har haft det så sjovt. Fuck dig. Fuck dig. Okay, skal jeg angribe for dig eller hvad?